Vi kører. AG, som har en ladning på plus 1, og Cl, som har en ladning på minus 1. Det giver formlen AgCl, som kaldes sølvklorid. Ca, som har en ladning på plus 2, og svovl, som har en ladning på minus 2, giver CaS, og det kaldes calciumklorid. Så er der så Na+, som står for natrium, og CO3, det har så en ladning på minus 2, og Na har så en af det. Det giver så Na2CO3, og det kaldes natriumkarbonat. Så er der så Ba, som er 2+, og NO3-, som har en ladning på minus 1. Det giver formlen Ba, parentes, NO3, så parentes slut 2. Og det kaldes så barium nitrat. Det var mig og Jenses film, som I kan få lov til at se. Hej hej.